Så det er ikke russisk roulette, vi snakker om her. Det er altså det er så godt, som det bliver. Og nu er der altså 2 minutter og 18 sekunder til, der bliver trykket på knappen, og raketten flyver afsted. Hvem trykker egentlig på knappen? Det er automatiseret. Det er helt automatiseret, nu er det overgivet til computer. Nu er de ved at være færdige med at sætte tryk på, på tankene og sætte oxygen og så videre ind i tanken. Så lige om lidt, så falder den der navlestrang, som det hedder, den bliver taget væk fra raketten. Jeg skriver det kun ind, hvis det er, at der er noget, der ikke går, som det skal. Nu er vi jo ved at nærme os et Danmarks historisk øjeblik. Det kan vi allerede nu konstatere. Det her øjeblik vil komme til at stå i Danmarks historie om 1 minut og 33 sekunder. Det er den første dansker, som blev i rummet. De har tjekket manualerne. De har styr på det hele. Der er meldt fra launch control, at alt er, som det skal være. Så nu venter vi sådan set bare på, at støttehjulet, som vi kaldte det, som det populært lige før, navlestrengen, at den bliver kappet, og vi ser raketterne tænde op. Det er altså cirka 6 sekunder fra, at du kunne se lyset derfra. Faktisk er det utroligt at teste, at familien får lov til at stå på. Amerikanerne, der er 6 miles afstand her, der er 1,5 km, der er 1,6 km. Det er utroligt tæt på. De kommer til at følge en voldsom brøl. De her motorer, det er jo den kraftigste motorer, mennesket overhovedet laver. Og når de tænder op, så det bule, der kommer derhen, det føles som et kanonslag i brystet, når man står den afstand, de står. Nu er der cirka 45 sekunder til det, som vi har ventet på, sker. Vi gør det, at nu tier vi lidt stille herinde og hører lyden ude fra Baikonur-kredsen. Oh my god. Nu er Soyuz-raketten i luften. Den første dansker er på vej ud i rummet. Et danmarkshistorisk øjeblik af John Leif Jørgensen. Det så ud, som om det gik godt. Ja, den her del her gik i hvert fald picture perfect, sådan skal det gøres. Det kan dog også gøres mere behersker og roligt end det her. Altså tænk på, at det er 60'er-teknologi, altså.